Godmorgen, så er der startet en ny dag. Klokken den er snart 20 minutter i 9. Man skulle tro, at der er sådan dejligt roligt, man er vågnet op. Det er der altså ikke, fordi der lige kørt en plæneklipper rundt nærmest over en time. Siden klokken 7 i morges måske. I hvert fald den sidste halve time har der ligget og kørt plæne klipper rundt, sådan at væggene ryster nærmest. Men de skal jo lov til at slå deres græs og sådan noget. Men lad os få noget lys ind. Men hvorfor de skal lade sig græs klokken 7 om morgenen, det ved jeg ikke, hvorfor de gør. Det synes jeg godt nok er lidt tidligt. Men at de må jo klokken 7. De er jo så nok startet kvart over 7, halv 8 eller sådan noget. Yes. Men der er også flot her. Vores baggård er som en park. Nogle har jo nærmest et baggård ud til et eller andet grimt parkeringsplads. Så skal jeg altså ikke være sur over det, så det er klart. Når man har sådan en park baggård nærmest, så skal der jo også slås græs tit om sommeren. Jo. Lad os række sengen her. Jeg vil lige vågne op, og så vil jeg tror, jeg vil læse lidt pocketblad. Fra i morgen bliver det vist meget varmere. Lad os lige få slut og sådan noget uden seng. Jeg spiser ikke sådan i min seng, men der kommer altid lige med støvsug, så kommer der lidt op på gulvet op i min seng. Jeg ligger ikke sådan at spise, men jeg spiser selvfølgelig chips som en ting. Når jeg nu har dem, så skal vi ikke have mere chips. Men det var mega godt, at jeg har fået den dyne her. Den her svale sommerdyne skulle jeg have købt 20 år siden, sådan en her. Og jeg skal også have fat i sådan en form for aircondition på et tidspunkt, sådan en luftkøler, sådan en på hjul. Man kan få sådan en mobil aircondition, sådan en på hjul. Koster altså ikke mere end 3.000 kroner. Jamen, så tror jeg, man har sådan en sådan slange, man kan putte ud af et vindue. Når jeg har sådan en uluftningsvindue, så kunne man jo gøre det. Hvis den kan nå at stikke ned vinduet. Og den skal jo have noget at pumpe det der varme luft ud. Yes. Lad os tage et glas saftevand. Når jeg vil lige våge lidt, så vil jeg læse sådan et pocketblad, så har jeg lavet noget. Der er sådan lige 24, et hak under 25. Men det er så de pocketblad, der står her. Men jeg skal da ikke rigtig nå i dag. Så jeg er sådan så småt ved at løbe tør for saftevand. Men jeg måske lave det der, som jeg snakker om. Jeg har 4 løg tilbage. Jeg vil lige lave noget bouillonsuppe med pastaskruer og så 2 løg i. Og så halvdelen af den her par kødboller her. Det passer lige med de 2 løg, så det er spist. Så jeg er jo på pension, så man skal bare sådan vente sig til, at man står op. Jamen, så skal man altså ikke noget.
Så det skal man altså lige vente sig til, for det har jeg prøvet mange år, ja. Yes, nu ringer væk ud. Lad os slukke det. Så. Tirsdag den 20. Men der vil jeg være, jeg skal bare gemme den uge her næste weekend, så se. Jeg vil være igennem måneden her. Så jeg skal have tjekket, jeg har lavet klæde med patient, så jeg skal lige have tjekket de tal. Når det sådan blæser lidt i dag, det er fint nok, at jeg ser bladene på vasser. Det betyder, at det ikke er super varmt. Men nu vil jeg lige vågne lidt. Jeg vil vågne, og så vil jeg lave et eller andet.